og velkommen til. Hvad ved du om dine rettigheder på dit arbejde? Ved du, hvad du må og ikke må på din arbejdsplads? Det vil jeg fortælle mere om i de næste par minutter. Husk, inden du begynder på arbejde, skal din arbejdsgiver sørge for følgende. Grundig oplæring. Sikkerhedsfodtøj, hvis du arbejder med tunge ting, der kan falde ned over fødderne. Skridsikkert fodtøj. Handsker. At du får udleveret en hjelm. Arbejdstøj, hvis der er risiko for, at du kan blive meget beskidt. Så er vi klar til at begynde på arbejde. Men vi skal lige have styr på ansættelseskontrakten. Sådan en ansættelseskontrakt er meget vigtig at have. Lige fra den dag, du begynder på arbejde. Den afklarer forhold som blandt andet løn, hvornår du har fri, og hvordan du skal forholde dig den dag, du siger op måske. Den skal underskrives af dig selv, din arbejdsgiver, og hvis du er under 18, så er din værge eller forældre. Nu når du kommer på arbejde, så skal du passe på dig selv. Du må ikke løfte mere end 12 kilo, og ikke trække mere end 100 kilo. Så se her, hvordan du løfter korrekt. Sørg for at holde ryggen rank. Bøj benene, ikke i ryggen. Bøj heller ikke benene mere end 90 grader. Når du arbejder, skal du huske, at du ikke må arbejde med stoffer eller kemikalier, der har mere end 1% opløsningsmidler. Du må heller ikke arbejde med produkter, der har følgende farvemærker. Giftig, sundhedsskadeligt, eksplosiv, yderst brandfarlig og ætsende. Hvis du er under 15, må du slet ikke benytte maskiner. Hvis du er over 15, må du ikke benytte hurtiggående og skærende værktøj. Det er sådan set nemmere at sige, at du ikke må bruge nogen maskiner. Hvis du alligevel bruger en maskine med bevægelige dele, sørg for, at bevægelige dele er godt afskærmet. Hvis du kommer til skade, skal skaden meldes til Arbejdstilsynet eller Arbejdsskadenævnet. Det er din arbejdsgivers ansvar, at skaden bliver meldt. Skaden skal snarest muligt og senest efter 9 dage efter skaden er sket, meldes. Hvis skaden skyldes ulovlige eller dårlige arbejdsforhold, kan din arbejdsgiver komme til at betale erstatning. Hvis du under 15 år, er det ikke alt, du må arbejde med. Du kan se en liste på hjemmesiden, vi angiver sidste uge. Husk, at du har ret til feriepenge. Feriepenge er 12,5% af din løn, der skal sættes ind på din ferieopsparingskonto og udbetales til dig, når feriesæsonen begynder. Det er aldrig sjovt at blive fyret, men heldigvis er der næsten altid en god forklaring på, at arbejdspladsen ikke kan bruge dig med. Måske slutter sæsonen, og så har de måske ikke brug for dig mere. Hvis du så er heldig at blive fyret på din arbejdsplads, så husk at få det på skrift og en begrundelse for, hvorfor du blev fyret. Husk også at få løn og feriepenge tilbage. Hvis du er medlem af en fagforening, kan du kontakte dem, hvis du mener, du er blevet uretfærdigt behandlet, og så gå videre med din sag. Måske kan du få erstatning. Tak fordi I kiggede med.